Længere ude 4, Shades of Pale i hænderne på Rebecca Koldin. Det er i øjeblikket program nummer 6, Devil's Delight, så kommer også 5 Secret Parts. Indvendigt forsøger Firestar, men det er midt i banen i øjeblikket. 6 Devil's Delight og Esben Ski, der har kontrol, så kommer 8 Firestar tilbage. 8 Firestar kommer indvendigt og har vel et lille overtag i øjeblikket. 8 Firestar eller 6 Devil's Delight. Det er 8 Firestar og Bettina Wilson, der går mod sejr. Anden plads til 6 Devil's Delight, og derefter følger på tredje plads program nummer 3. Carpenter, ja, måske kom Carpenter til med ind på anden pladsen. Den afgørelse overlader vi til banens voldgift. Ja, vi får altså favoritsejr her i V5-spillets 4. afdeling. Spillerne havde set rigtigt, da de gjorde 8 Firestar til favoritsejr, altså for jockey Bettina Wilson. Løbet i kroppen fra sidste uge havde gavnet godt, og 8 Firestar sejr rimelig sikkert, og så er der hård kamp om tredjepladsen. 6 Devil's Delight, og uden for kameraet kommer 3 Carpenter. Vældig godt for Frederik Johansson, og det er spørgsmålet, om ikke Carpenter er nummer 2. Det tror jeg faktisk, at den er. 8 af 8-3-6 er indløbsrækkefølgen i 6. løb, og så skal vi tilbage til Sten Madsen. Nu skal vi have afklaret, hvem som vinder. Grøn Baton, og så mangler vi kun favoritten 8 Touchwood, som Brian Wilson selv er nede ved startboksen for at hjælpe ind. Og der går så 8 Touchwood på plads.